Når en person går forbi en plakat, er der nogen, der ikke vil komme i sanseposition, det vil sige eksponeres ikke, og dermed ikke potentielt modtager, og der opstår ingen kommunikationsproces. Men andre personer vil komme i sanseposition, det vil sige eksponeres, og er dermed potentielt modtager og opfylder en nødvendig betingelse for en effekt. Nogle af de eksponerede personer bliver ikke indledende opmærksomme, og der opstår ingen effekt. Men nogle af de andre eksponerede personer bliver indledet opmærksomme, hvor der opstår en eller anden form for effekt. Nogle af de indledte opmærksomme personer bliver ikke fortsat opmærksomme, men effekten har en eller anden varighed. Nogle af de indledende opmærksomme personer bliver fortsat opmærksomme, hvor der opstår en eller anden form for effekt. Effekten vil glemmes og ophøres. Effekten huskes og vares ved.